lige pludselig så var det sådan, at jeg tænkte på kokain hele tiden. Jeg kunne dufte kokain hele tiden. Jeg kunne smage det. Det har sådan en speciel smag. Hele tiden. Og inden døren, der kommer den her kvinde, der kommer for sent. Sådan rigtigt. Tada! Hej, jeg er sådan op. Så jeg hedder Mette, så vender hun sig rundt, så siger hun. Hvad laver du her? Fanden, tænker jeg. De andre troede, vi kendte hinanden. Så det vil jeg sgu ikke, man. Jeg er træt af mit liv. Eller det vil jeg ikke. Jeg får for mange stoffer og for mange stivider. Så jeg så bare op. Og så de andre, de kiggede bare på mig i den her klasse. Jeg tænkte, fuck. Jeg skulle i hvert fald ind, og Mikkel, han kiggede sådan lidt på mig. Han gjorde bare sådan, til mig. Det gør han altid. Det var uanset hvad man skal. Skal vi røve en banken? Han var kold. Han var sådan en type, der er pisselig glad. Det var han ikke. Han er en god dreng. Det er sgu da godt, sagde han så. Mette, hun siger, du er et naturtalent med mennesker. Gør hun det, tænkte jeg. Er jeg det? Prøv at kigge. Det var jeg sgu da ikke. Så jeg kører derindfra, og så ringer jeg til min mor dagen efter, da jeg stopper. Siger, hej mor, det er mig. Hej. Jeg skal have et nyt liv. Det var sgu en god idé, sagde hun så. Hvordan vil du få det?